Hej og velkommen. Jeg har fået en mikrofon igen, fordi min gamle gik i stykker. Det er bare sådan et normalt lille mikrofon. Et gammelt headset. Og så har jeg ikke noget kamera, så de næste video jeg kommer til at lave, fordi jeg kommer til at lave nogen nu. Nu har jeg fået en mikrofon igen. Så nu kommer jeg nok til at lave nogle videoer. Men det bliver uden webcam, fordi at jeg har ikke lige webcam lige nu. Men der kommer i hvert fald nogle videoer op. Hvis I gider være med, så skriv i kommentaren. I den her kommentar. Du sekunder. Ja, det kan I gøre. Og det var sådan set bare det, fordi jeg skal i skole. Det er jeg nødt til. Men vi ses. Endelig subscribe eller like eller bare et eller andet. Men i hvert fald, jeg vil virkelig gerne have en med i mine videoer, så skriv hvis I vil. Og jeg vil også gerne have en intro, hvis der er en, der gider at lave en intro til mig. Men ses. Jeg smutter. Nej.